Hvad så, League Gaming Ammunition, det er mig, Steffen her, og det er med mere FIFA-dragten med vores karriere Port Vale. Og sidste kamp, der spillede jeg mod Silkeborg, og det stod 0-0, så det var lidt noget lort, men i den her video har jeg gjort noget lidt specielt. Jeg har valgt at tage min lillebror med, ham var der kendt. Hej Steffen. Hvordan går det? Ikke så meget. Stille og roligt. Det var godt. Hvor gammel er du kendt? Jeg er 19. Det var godt. Okay, jeg fik nogle kommentarer på sidste video igen, med at jeg skulle købe en spiller fra måske den danske liga, så vi havde en lidt kendt spiller fra vores egen liga. Der var også en, der skrev, at jeg skulle prøve at købe Szczesny, målmanden fra Arsenal. Men jeg tror ikke lige på, at Vail har råd til ham. Han koster vist flere millioner, så mange penge har vi ikke. Men transfervinduet, det er stadigvæk åben. Vi kan lige tage et kig på kalenderen her. Og så kan I se. Transfervinduet, den er åben en måned mere. Woohoo! Yeah! Så hvis vi går ind i transfers. Og så købspillere. Så hvis vi lige går ned her. Og så vælger Superliga. Der, Superliga. Og jeg ved ikke. Jeg tror, vi skal tage en midtbanespiller. Det vælger vi heroppe. Position. Der er en midtbanespiller. Og så starter vi søgning. Og så vil vi se, om der er nogle spillere, vi har råd til. Helt fra Midtjylland af. Vi er Midtjylland fans. Vi er midtjyske. Ej, så kommer Claudio Mia kendt. Mikkel Thysen. Ja, men han spiller af Brøndby jo. Ja, puha. Men som I kan se, vi har kun 575.000 euro. Og 3.000 euro til lønbudget ugenligt. Så vi kan ikke købe Claudemir. Det vil vi heller ikke. Men han koster også 3,2 millioner. Det gider vi sgu ikke. Måske så tror jeg lige at gå tilbage her faktisk. Fordi transferbudget, det sætter vi lige til 500 der. Og lønbudget, det sætter vi til 2.500. Det var godt nok. Så ved vi i hvert fald, at vi har råd. Søger. Hans Henrik Andreasen. HH. Han er 33 år, kender ham, gider vi kan. Gør vi? 33 år. Henrik Hansen. Ja, fra Esbjerg. Han spiller i Esbjerg nu. Han spillede i OB før. Han har scoret alle mål. Hvad? Henrik Hansen. Ja, han hedder også HH. Han er fra Sønderjyske. Han er god. Men han er 33 år, kendt. Jamen, han er god. Jamen, prøv at tænke, hvis der vi kører ham. Han er 33 år. Hvis vi kører ham. Vi kan også køre Jonas Boring. Jonas Boring? Han er VM. Venstre midtbane. Han er 27. Hvad? Koster 400. 400 år. Skal vi købe Boring? Ja. Vi har Salami her, kendt. Er det ikke Salami? Salami fra Sønderjysk. Han har også spillet i Midtjylland. En af de bedre spillere. Altså nu er det kendt, der bestemmer, fordi jeg har ikke fået nogen kommentar. Jeg har kun fået kommentar, der siger, at jeg skal købe en midtbandspiller fra Danmark, altså fra Superligaen. Det så lige nu, der er det kendt, der bestemmer, hvilken spiller det skal være. Jonas Kamper, han er ikke også god. Vi har Dennis Rommedal her, men han er også 34 kendt. Hvem med Jonas Kamper? Han er ikke også god. Jonas Kamper, 29. Han er fra Randers. Han er ikke også god. Jo, han scorer mange mål. Ja. Det gør han i hvert fald. Skal vi tage ham? Ja. Ej, 425. Ja. Han koster 425.000. Hvad koster Boring? Og Boring, han koster 400. Så tager vi Boring. Jonas Boring. Tager vi Boring? Ja. Det gør skal vi. Skal tænke på, Kamper, han er 66, og Boring, han er 65. Ja. Det er lige meget. Boring, han er yngre. Ja. Yes! Vi tager Boring. Vi byder på Boring. Det kan ikke være anderledes. Afgiv købstilbud til Randers FC. Jeg ved ikke, hvad skal vi sige, kende? Skal vi prøve med en 400 og... Skal vi prøve med en 425? Ja. Ej, vi siger 445. Ikke? Så det er sådan en cirka bud. Skal vi sige det? Ja. Det synes jeg. Sådan. Da-dam. Og så er det bare tilbage og trykke næste og næste og næste og næste. Og så må vi se, om de accepterer Randers. Jeg tager lige en tår af mit kaffe. Fordi at, det behøver man, når man er 21. Adam Yates, han siger, jeg er virkelig glad for at have fået chancen i opvarmningskampene.
Jeg håber, du synes, mine præstationer er en åbningskamp værdige. Så det er Adam Yates. Ham skal vi lige have på hukommelsen. Næste, eller fortsæt. Nå, Kenneth. Randers FC, transfertilbud afslået. Vi har behandlet dit bud på vores spiller Jonas Boring, men kan desværre ikke acceptere dine betingelser, fordi spilleren har for nylig skiftet til dette hold. Så han er ikke tilgængelig. Med venlig hilsen, direktøren i Randers FC. Så skal vi ind og byde på en anden en. Hvem skal vi byde på? Åh, trykket kryds, det nåede jeg ikke se. Køb spilleren. Ja, søg. Det er godt, den gemmer. Det tror jeg ikke, den gjorde i FIFA 12. Søgning. Hej, Max. By the way, vi passer en lille hund, der hedder Max. Og han er sådan lidt kællefis. Anyway. Så Ken, han siger lige til mig her nu, at han synes, vi skal køre. Købe Adigun Taufik Salami fra Sønderjyske. Skal vi det, Ken? Ja. Han koster altså lidt mere end Boring, så vi skal nok byde lidt mere også. Men ja, han har kun 24 år. Woohoo! Skal vi prøve? Ja. Det synes jeg også. Så vi byder på Adigun Taufik Salami. Og hvad skal vi byde, Kenneth? 400 eller 500, skal vi prøve 500. Vi byder 490.000 euro for Adigun Taufik Salami. Afgiv bud. Er det i orden, Kenneth? Ja, det er i hvert fald. Det var godt. Så nu, der er der ikke andet end at gøre det, at spille næste kamp. Spil kamp. Og vores kamp, jeg så ikke lige, hvem det var mod. Det er mod nogen, jeg ikke lige kender. Nu skal jeg se her. Southend United, som er i blå dragter. Og Port Vale. Og kæft, en fed spillertrøje her. Ja, det synes jeg også. Skal vi tage den der spillertrøje, eller den der? Den der. Den der, den pinke, lysrøde. Ja. Okay, og hvad med Southend? Blå eller gul? Gul. Gul, okay. Ja. Tager vi den, og så ser vi spil kamp. Og hold på hat og briller. Tyler here with you. Alan Smith has joined me. Empire League 2 football for you today. Yeah, delighted to be here, Martin. Looking forward to it. A match today, Southend United, and they face Port Vale. Wonderful to be back. First day of the season, nothing like it. And this home team, I don't know what their feelings will be, how confident they are. For me, I think they're probably heading for a mid-table finish when you look at the talent down there. And they're coming up against a team that... the manager, by the sound of it, will not accept anything less than promotion. And I think rightfully so, Martin, when you look at the players that he's assembled here. Promotion should be the least of their ambitions. Key United, 4 minutes played, 1-0. Thanks, Alan. Comfortable stop, tussle for the ball. Hughes. Left the defenders trailing now. Here's a chance. And here's the shot. He scored! No panic, realised he got the opportunity and took it, full advantage. Great for a team, isn't it, when you can have somebody hanging up the other end of the pitch to make use of that counter-attack. Next up, they've got a new manager and this is their first competitive game under him. Well, a win in his first game would do him the world of good. Oh, and he's away and he's in on goal. Oh, and goal news from Chesterfield. It's a goal for Chesterfield. 16 minutes played, 1-0. Hughes. Goal news involving Rochdale. It's a goal for Rochdale. 23 minutes played. 1-0. Bit sloppy at the back here. Yeah, I don't think he'll look back on that with fondness. And it ends with this shot. Well, he saved it. It's still in play. Good ball. Here he is with a chance. Keeper picked his moment and got it. He was so brave. Hughes. Good pass. Brilliant opening. He can have a crack here. Wonderful save. Decent tackling there. Well, the referee has signalled for half-time, and it's 1-0 here. 50-50, really, in this first half. Certainly, that's what they say about the possession. And here we go. The referee's blown his whistle, and we're off for the second half. Well executed. It's a good move for the attacking team, this. And he goes for goal. It's a well-taken goal, and they're level. Bit of a gamble, really, to swing his foot at it. Goal news from Gillingham. It's a goal for Rotherham United. 53 minutes played. 1-1. Thanks, Alan.
And a goal! That's a magnificent goal, and it has been coming. Yeah, they've got more players capable of picking out a pass and creating a chance, haven't they? Who comes on? That's a great ball. Here's the cross. That will only run to the opposition. That was, well, it is time for some alterations in the personnel. Pope keeping the move going. He's in the clear. Oh, the service was superb, but they've still got a one goal advantage. What a chance here. What a chance. Splendid strike for the goal. And that is a second goal now. The same player, and he's proving impossible to deal with. Referee says that's that.